Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi sådan en pickaxe cup, som Lockler han afholdt, hvor man så kunne vinde et skin. Om vi gør det, det må vi lige vente og se. Jeg ved faktisk ikke lige nu er jeg op til introen. Der er lige lidt tid nu til folk stadig når vi er færdige. Det må vi lige se på, jeg ved det sgu ikke helt nu. Men det var game over med pickaxe, hvor man fik healing, eller liv, hvis man emotede. Så var der siphon på, man kunne ikke få noget skjold. Så var der dåser. Og impulses og decoys. Og så kunne man få nogle ting i hvad hedder sådan nogle, hvad hedder de, airdrop. Så kunne man få buske og rift to go og chili eller sådan noget til at hjælpe lidt. Og så, ja, det var et meget kaotisk game mode, men det var meget sjovt også. Så ja, det får jeg nogle klips af her. Ja, altså mit emodule, det er bare fyldt med traversal emotes. Det er mit, ikke? Så er det at vælge mellem, også en fuld tilt nok er bedst. Men altså, det er længe siden jeg har spillet med det skin her. What? Der er kommet styles til det. Til hvilket? Bullseye. Der er kommet to. Nå ja, vidste du ikke det? Overhovedet ikke. Den ene var voldgrim. Den er sgu da cool. Den blå? Nej, den her. Ja, den der Den er blå? Ja, ja, præcis. Den er meget fed. Den anden er på en gang. Ja. Den kan vi også godt have den her. Så kan vi show noget love to go med. Om folk lægger mærke til, at man forskelligt ikke... Det gør folk ikke. Gliders, det er sgu lige meget. Bare tag den største glider, så du ikke kan se noget. Okay. Det må være den der lava drage der. Nej, det bliver en eller anden paraply. Per ja, kill. Men det er plus alt det andet. Ja, ja. Ja, tre per kill. Top 3. Bare det du rammer top 3, så det giver altså rigtig gode points derfra. Er vi enige om, at det er 6 plus 8 plus 14? Ja, ja, plus alle de tre af det andre der. Ja, ja. Placements er alt det der. Ja, det er det. Det burde være sådan et pickaxe, det burde have givet 10 eller sådan noget. Ikke helt. Ja, vi starter om 12 sekunder. Okay. Men jeg holder stadig på, at hvis der vi finder nogen, der ser usikre ud, ikke, og vi kan gå 3 mod 1. Ja, ja, så er det så til at kære. Jeg tænker, vi gør det, så ikke vi snakker om, at vi lander på 1. Hvis vi er 3 med en pickaxe og en eller anden, han kommer jo til at gå i panik. Er du der, Bimse? Med den der? Hvad? Og emoten der? Ja, ja. Okay. Oh, nej, skal vi nu sige ja til regler, hver eneste gang vi går ind i game igen? Oh shit, så går med chili, det er fuldstændig gyldig. Nej, chili er endnu mere altså, åbent. Dobbelt fast. Oh, ja. Skal vi prøve at lande i Katty så, og håbe på, at der lander nok andre, der vil have chili. Ja, zonen no. Er ikke max. Vi lander ved en indre, tror jeg. Tænk, nice Katty! Nice Katty! Det er måske lige... Hvor de ender? Der er nogen i hottie, der er nogen. Vi tager dem i døren her. Kom, gå bak! Han bruger decoys, han har ham to gange. Han impulser, men jeg prøver på det. Han er knocked! Knocked! Let's go! Kom her. Der er en mere op. Lige inde her. Jeg kan godt være, han går op til Whistle. Kom her. Hvorhen? Er han Whistle? Han får Whistle. Nej, han gør ikke. Selvfølgelig får han ikke Rizzet. Skal jeg have Psyche med? Eller skal vi have bedre Rizz? Det ved jeg ikke. Vi skal ret langt. Vi løber selvfølgelig ret hurtigt. Men den tækker på 4. Holy shit. Stoke det jo. 10. 8. Og bare begynder at Rizz, så tænder jeg. Det kan man ikke. Vi nej. Er der reboot card? Ja. Det gad jeg bedre sikker med. Det vil sikkert være. Den eneste, man må bruge den her. Njum, man må healer. Okay, healer 3. Ja, okay. Så man kan ikke bruge andre emotes end den her. Og for fanden, det er sgu da folk. Nå, fest. Jeg sætter dig, der skal kaste med. Åh, nej. Jeg tror, jeg skulle svømme. Ja, det skal vi. Ude i vandet, Bimse. Bare svøm! Bare svømme. Men jeg tror også, det er lort at lande så langt ude. Ja, det skal vi heller ikke. Nej. Jeg er egentlig ikke så rundt. Nej, det havde jeg jo aldrig glemt. Altså, jeg kan bare bruge den, ikke der? Jo. Ja, og der er folk over ved den. Nej, de er gerne med at bruge den. Nej. Nej, den er rød. Der er lige bare en busk. Ja, skal vi gøre på busken? Nej, der er mere en. Alene. Nej, der ligger to mand bag. Det er jo så mange bag. Men de kommer ud. Åh, nej. Bøllet. Wait, tror du ikke forlader mig til det der? Nej, det gør man ikke mere. Nå ja, det er rigtigt. Åh, oh, shit. Pimse! Let's go! Aaaaaaah! Du er sgu glad med at kaste en dåse på mig, din bitch.
Smid for træet. Nå, gør det. Det er lige så at ramme de der hitpoints her. Og shit, man har fart på. What the fuck? Let's go! Okay, Tony, ikke så meget. Gør det. Oh, hej. Hvis der kommer en ned under, så kan vi hoppe ned på en. Jeg ved ikke, om klædet er bare for at kæmpe, eller om det er bare at spille placement. Han er oppe noget. Der er mange, der dør. Ej, vi skal placement, tror jeg. Kan du svinge? Der kommer nogen lige om... Åh, han er oppe noget. Bare svinge. Sving for os, han. Der lander... Nej, han lander i træet. Oh, fuck. Her. Er du remote på den? Nej, så skal jeg... Ja, vent lidt. Big brain, måske. Kæft, det er Big Brain. Nej, det er ikke Big Brain. Det var ikke Big Brain. Okay. Nej, vi... Hvad gør vi? Jeg hopper ned til dig. Jeg kommer op igen. Nej, Kønne! Hvad? Hvem siger, du skal aldrig hoppe ned? Du skal spille placement for helvede. Oh my god, ja, men jeg hopper ned for... Så sagde jeg til Kønne, jeg hopper ned for ham. Og så endte jeg med ud over. Du hopper ned på fire, mand. Nej, men... Du har ikke nogen hjerne, hvem siger? Kom, lad med det der. Lad være med det. Der er ikke nogen, der gider være her. Altså, jeg tror, vi kan holde det hus her. Åh, fuck. Åh, nej. Åh, fuck, der er mere end en nu. Åh, nej. Skal vi spille sammen hernede? Ja, kom her. På. Kønne, find mig. Ja, hvor... Jamen, der er... Ja. Der er noget metal her. Metal her. Springer den. Hvem siger? Den springer nu. Åh, nej. Jamen, det finder jeg ikke. Vi får pointsen. Skal jeg købe sekunden? Ja, 10, ja. Og samle dem op, så, ja. Jeg har 3 låser nu. Okay. Hvad er det her? De der er 3, jeg bare løber i. Åh, oh, nej. Ja, dem tror jeg, skal skade lidt på. Ram. 20, ram den ene. Kom her, ham her! Knock! Nice. Bare lad blod ud, der er no way, der kommer. Ja, det får ikke lov til at risk. Knock, dude! Nice. Hvem sådan er beast? Ham her! Det er de alle sammen. Man kan ikke beskylde. Nej, jeg er ramt. Jeg er på den gode side af bredden. Ja. Der er ikke så mange mennesker der. Men det kan hurtigt komme. Jeg er blevet med at tage på den her, det kommer forbi her. Oj, 20. Han har ramt 2 gange. Sådan. 3. Han har ramt 3 gange. Har vi en dåse fra ham her? Ham her, på mig, Kølle. Han er 1 død. Ham her. Han er død. Æblemand død. Nice. Ender den der, drenge. Smadre bill. Nice. Du går i første, Nej. Oh fuck. Vent, jeg skal have første, eller så får jeg ikke liv. Nej, men du skal få stille, du bliver ramt af. Yep. Jamen, jeg tror, I er det eneste, der... Ham her! Nice, go! Nice. I'm Iron Man, whatever. Snipe! Yes, dose kill. Hvem siger, de dose aiming? Ja, sådan der, ind på dem der står en masse. Kommer ind, direkte på Bimse. Hvor er Bimse? Kommer. Der er nogle decoys, ikke? Ja, det er også det. Der er nogle rift. Lad os tage rift. Kønne er bare hoppet ned. Prøv at se, om vi kan nakke ham ned. Ja, Kønne, jeg er voldo. Kønne vinder den fight der. Hop ned på ham. Han er død. Sådan der. Nice. Vi er top hvad? Det kan vi ikke se. Nej. Okay, Kønne bliver landet på her. Der, vi er top 3! Okay. Skal jeg hoppe ned? Jeg er 30 HP, jeg er 1000. Ja, men du er måske også højest. Det kan godt være, du kan vinde. Nej, jeg er anden højest. Okay. Jeg burde måske komme ned for sejfen. Kønne, bare kigge op, så du jeg kan... Jeg hopper ned. Get sniped! 20 om den ene. Det er pickaxe også på vej ned. Han er low ham, han er pickaxe. Lad mig få kill! Åh, det er gævt. Jeg fik en mere. Jo, bare chill. Jamen, der er ikke mere plads. Man kan ikke være her. Jeg fik en mere. Bare fight, du fighter! Du vinder den der. Nej, jeg tror ikke, jeg gør. Åh, nej, du taber. Nej, ja! 101 points, hvad så? Er vi der, eller hvad? Hold da kæft, mand. Og han der som 2 mand. Ja, det... Uiha. Det kan sgu noget. Det... Jeg skal lige se en video, bro. 118 points. Hvorfor nogle gange, der pickaxer man virkelig hurtigt? Wow. Hvad er det for noget? Er det, når man farmer bare, eller hvad? Det er bare fordi, det er ikke speed på sig. Hvad er det? Man farmer lidt. Nej, på en net. Hvis du rammer hit weak points, så får du speed, hvis du rammer weak points. Så hvis du sådan når farme lidt inden, så kan du pickaxe en virkelig hurtigt. Shit, man kan pickaxe hurtigt. What the? Ja, på at ja, hvis du rammer weak points, det er på meget fart på. Det er helt vildt. Ja, helt vildt. Kan man bruge det, man? Ej, det er så lidt hex. Ja, han synes jeg det. Ej, men for helvede, mate. Jamen, har vi ikke ramt ham inden for et minut? Ja.
Jeg kunne måske godt få kill, for jeg ramte ham i vandet. Ja, det er det. Nu må vi se på det. Jeg tror, der er gået længere tid. Nej, jeg fik ham! Jeg fik ham. Ja, jeg fik ham. Nice. Her, tør mig! Hammer! Og Dan. Husk, jeg har en rift. Jeg har en rift. Skal vi bare rift ind? Nej. Lad os løbe, lad os løbe. Så skal jeg lige mødes op med ja. En kist med shockwaves. Hvor fanden? Ja, vent, jeg fik kill! Wait. Der er en, der lød storm. Jeg var med stormen. Nice. Vi skal bare lige mødes med kønne, ja. Ja, jeg kommer under mod jer. Akuna! Hej! Lad være med at facecheck puske, for så står en derinde for første, så. Hold da kæft, der er nogle turtler, mand. Men der er fejl her, jo. Du synes selv, vi kan fandme med. Lige okay. Der. Okay, han er ikke ude. Han er nok. Jeg er 1 HP. Bare heal. Satan da. Wait, han blev synlig. Nej, ja. Han samlede ham op. Jamen, så blev han synlig. Vi skal first kills. Ja. Men hvis vi bare løber efter ham, så han kan aldrig rest. Nej. Jamen, jeg har lige ramt 160. Han går ud i zonen. Han er ude i zonen. Du får kill på ham. Han stoppede op. Nice. Hvad, jeg fik ham ikke? Nej, jeg fik ham. Og det irriterer, når man er så langsom, når man har byggemenuen på ham. Mhm. Jeg går lige sgu sammen med match op, ikke? Wait, der er en AFK, eller hvad? Det var en decoy, wow. Beatet. Hvorhenne er I? En ramt 3 gange her med mig, en wildcat. Jeg ved ikke, hvor sagt jeg er. Du der. Jeg kommer op igen. På mig, fight. Nok. Bare for healet. Han døde helt der. Jeg dør. Åh, jeg løber. De går. Ja, bare, ja. Kom ind op. Han døde. Fuck, okay, fint. Blank. Fucking dose. Er du blokket? Jeg ramte en katte en gang. Ramte om 20 igen. Kom op. Jeg ramte om 40, men... Ja, men du kommer for langt på. Nu lurer vi bare random rundt. Ja, vi skal, ja. Ramte en gang. Oh my god. Fuck. Var det hans? Ja, der er en, der ramte 60 her. Default. Oh my god, jeg dør her. Ja, jeg er død. Fuck. Ja. Ramte ham 2 gange. Pas på, hvis der kommer en op og pikker... Fuck! Eller det der. Ja. Ja, jeg er død. Nej, okay, jeg har 3 HP. Ja. Fuck. Ja, nummer 12. Jeg er lidt over. Bimse er lidt. Nej, jeg er den dårligste. Er der over nu? Nej, det virker ikke engang sådan. Han har ret dengang, han har ikke 1 HP. Okay, men så er han 1 HP nu, 100%. Nice. Yep. De er underrifted. Kun en tilbage. Lad mig lige stå ved dig. Ja. Det er global heal. Der er 3 gutter, der går for der deroppe. Okay. Når vi bliver low, så skal vi stille os i en klump. Og så er der bare en mutter. Og nej, hvis I alle sammen gør, så tror jeg, det er triple heal. Det kan godt være. Nej. Check ham. Check for at se, hvem der er hans teammates. Så ved vi, hvem der er low. Ja, der er ikke nogen nær ham, så det gør det sagtens. Det må være ham her. Han kommer herop, ja. Det er kun ham. Er det bare... Okay, ja. Hvis jeg stopper, nej, og du gør det, kønne. Ja, det er godt. Altså, ja, altså Bimse for healer vi gør det, men ja, det er kun men det stakker ikke. Hvis så længe en gør det, så healer vi. Ja. Så er det busken, eller så der en under. Altså en busken. Han det kommer til at gå under der. Han blev knocked. vi kan godt. Skal vi tage kittet? Ja, han sidder der. Ja, han sidder der og racer der noget. Eller han løber med ham. Lad os lige gå efter ham. Der er en anden, der løber efter ham. Nej, der skal bare komme ind i zonen. Ja. Han er død. Kan vi lave, vi skal have lavet gruppe heal. Ja, han prøver at tage det med. Det er mig, der var ude der. Ja, søg den. Jeg har intet liv. Nej, det har jeg ikke. Jeg håber snart, jeg får mit first. Jeg fik kill. Ja, kønne ham her! Ja, jeg har 1 HP. Jeg har 1 HP her, jeg på. Jeg fik kill. Ja, du ved. Jeg blev imposed. Ja, det gør jeg også. God, hvor er det irriterende, at man ikke bare kan blot få lov i af, altså. Han står stille her. Nej, det er ikke ham. Det er en decoy. Oh my fucking god! Han ramte 2 gange. Kan du stå stille? Der er 1 HP. Ramte ham igen. Ja, nice. Det var ikke en. Hun har ramt. Hun har ramt igen. Jeg har ramt hende. Ja, nice. Nice. Fucking her. Fucking bitch. Fucking hedder, så løs jeg igennem hele spillet, altså. Hvis jeg kunne eldance, så kan jeg ikke. Jeg prøver. Hun har ramt. Ramt 2 gange. Knocked. Jeg ved ikke hvor. Nice. En bag. Hun har ramt 3 gange. Vi prøver at samle op. Nice. Den sidste lå, men bare løb her.
De får ikke restet så. Jeg vil meget gerne have sin teammate med. Right, det er et håbløst projekt. Go again, der er flere games. Han har det igen. Fed. Fucking idiot. Ah, det var ikke plæde, men omvendt, jeg ved det ikke lige hvad. Men der er nogen, der flygter her. Dem her, måske. Er de det ligner, de lurer efter hinanden. Nej, de er med. Nej, men ham her må være low. Er han nok? Ja, det var han også. Base, kæft en base, mand. Ramt 20. Der kommer flere folk efter, der står. Han er ramt igen. Han er ramt ham her. Han er ramt igen. Jeg fik ham. Vi trader! Jamen, der står tre mænd, der står på det. Jeg fik ikke en af dem. Jeg hopper væk, jeg er 20 op. Ja. Han kommer og face og føster bimser ham der. Knock, oh fuck. My god. Tag riften, måske. Han er spændt, det er når han er sammen med ham der. Han er halvdagen med. Ja, ja, ja. Spil i liv, kunne det. Byg, byg, byg! Jeg tror ikke, han havde flere bills. Jeg er ikke pisten. Nej, ej nu, men tror jeg ikke. Det kan være voldsomt, at bare lige det, de glemte at fjerne big pump, sådan givet. Det har de gjort i sidste chapter i den turnering. Game modes, eller hvad det var. Der var der altid et eller andet. Der er en mobile. Nok. Jeg fik en med. Nej, bare... Nice. Vi fik alle. Ban af dem, der får det. Punch card, easy XP. Okay, en af hver ting. Lad os bare komme videre og få dræbt nogen. Ja. Det er jo lidt ideen i, at vi har ikke tid til at spille alle games. True. Nej, der er et airdrop. Nej, der er nogen, der tog ned foran. Jeg tror simpelthen, vi skal gå efter airdrop, det er det, der er folk. Jo. Og vi vil også gerne have de airdrop der, for hvis vi så egentlig får det, så giver det mening at spille helt spillet færdigt. Han rammer det. Nice. Stinger mig lige hjem. Tre mand. Jeg går op og sætter mig på Scott Trooper. Fuck det. Range på dem, ikke? Har du den her? Tag en pæl til midten. Knocked. Knocked. Yeah. Oh, en død. Okay. Fuck, der er mange decoys. Decoys kan crouch. De kan også bruge launchpad. Jeg kan se de decoys ind her. Vi vil se, om der er de rigtige, der står fra dem. Hvor er der en? Død, en. Han er vundet. Nice. Jeg kommer lige tilbage, jeg er på ham 2. Jeg healer lige en eller anden. Eller, det skriver mig lige. Der er nogen, der shopper. Kom ind her. Han er low. Fik ham. Det er next to rift, Han er low, ham der. Nice. Yep. Prøv at passe på impulses. Åh ja. Hvor sent tror jeg skal lave riften? Senere endnu, ja. Men jeg tror faktisk, at jeg tror, vi finder os, da vi var herinde, når den bliver impulses ud. Mere end en. To mand. Mere end en, ja. Ramte den en to gange. Jeg healer lige. Jeg gør også. Bare lige. Jeg har en impuls, jeg kan kaste den ned på dem, måske. Der kommer op. Der er en, der røg langt ud i zonen. Jeg ved ikke, om vi... Der kommer en ind her, der er low. Det var... Jeg er død. Ja. Hvor sent tror jeg, jeg skal gøre det? Op. Kønne, der lander ind på mig. Her, vi må holde det her. Ja. Vi holder high her. Ja, ja, I har den. Nej, fuck. Okay, det er dig, Bimse. Du har rift. Har du en shockwave? Ja, skal jeg gøre det nu? Ja, gør det. Nu var det ikke et win på heal off. Bimse eliminated Kønne in the storm. Fuck you, Bimse. Rul. Ah, jeg kan ikke spille. Ja, det er det. En tilbage. Går healer. Ja da! Let's go! Ham der fik dig, Psyche, han brugte to impulsen. En til at komme op i luften, og så en til at kaste lige der, hvor vi stod begge to. Ja, det var smart. No way blev duket. Oh my fucking god. Du får ham her. Ja, den der! Oi. Sikker. Det er vigtigt. Fucking noob. Jamen, vi tager ham med, så bruger vi ham som HP. Du er en AR. What? Deiner har en AR. Er det en decoy? Må det være. Jeg blev skudt med en AR. Det er jo det, det hedder hacks. Han er locked. Nice. Ham her. Lige bag mig, jeg er open. Tak. Han har ham to gange. Kom her. Locked. Nice. Få siphon på. Der kommer en bag mig. Åh, fuck. Jeg blev dobbelt pick. Ja, det er... Ja, okay, den timer de godt. 5.000 XP. Sådan. Selv skal vi endnu. Måske. Han er samme skin som os. Han skal dø. Ja. Det er, skal jeg kratte med. Hvad laver du, mate? Det er vores skin, det er. Han... Jeg har lige set, hvad det skal... Nej, han smaglander med ham også. Det vil bære godt, det her. Sådan!
Jeg er fandt ud. Er der en, der er 1 HP? Ja, jeg vil nok. Men... Man bare lige få nogle... Ja, nice. Sidste guldskin er også 1 HP. Han er 1 HP, han er 1 HP. Nice. Jeg står bare og svinger, så de ikke ved, hvad der er. Ja, de løber... Det er ligesom, de viser... Ja, det er mig, der lige blev red. En mere. Kig bare for mig. Han er død. En mand. Ej. Fuck, jeg vil ikke komme ud. Kom. Jeg er på 20. En mand nok. Jeg har vist ikke bedre om det. Ja, nej, men jeg... Jeg har ikke nogen mærke. Okay. Jeg kommer at holde mere. Ja. Tror ikke, de er deroppe med. Det er da ikke landet endnu. Nej. Nå. Og står lige og giver pickaxe ned fra himlen. Ej, for helvede altså. Skyd det dog ned. Jeg tror det var landet. Kan okay, du skade 20 på... Den sidder fast på airdrop. Ja, du mister den, når du rammer noget. Men den sidder fast på droppet. Det der buske, de er dog i, det er ikke 100% free hit. Nej, okay. Det er sådan mærkeligt. De skal ramme. Jamen, de buggede også lidt. Altså, det gør de, hvad jeg spiller. Jeg har heavy sniped igennem busk et par gange. Ja, det er nok cool. Nej, det er det altså ikke. Men hvis vi pikker ekstra ind, så får vi effekten. Vi og ham er blevet, ud lige med, så får jeg sagt. Vi kan bare lave kæmpe conmove, så lige begynde at bygge en bro ud her, som vi får droppet. Ja, det kan ikke rigtig skyde det ned. Det er vores bro. Det er vores. De prøver at spise det. Det er tæt på at blive spist, det bliver spist. Åh, oh, shit. Nej. Det var altså en god idé, synes jeg. Oh my god, de har gødt. Ej, men jeg er væk. Jeg rifter de. Og så dør jeg. Jo, men det er vi nok, fordi han tog deres rift. Ja. Jeg har stadig 2. Point. Åh, oh, men jeg har lyst til at prøve jo. Ja, men... Ja, men så kan det her... Vi gør det. Ja, drenge. Nej, så... Jamen, jeg synes, I er så fucking kedelige, altså. Fint! Go, okay, go. Hey, her, dem her. Bare ind i hovedet. Ja, ja. Dem her. Det rammer ingenting. En. Man er ikke turbo pick, what the fuck? Virker det ikke? Jeg er en, der er virkelig low. Nok. Jeg har ham, det er 2 gange med dåser. Ja, det er ham, der står rinser, der er low. Han er low. Hvordan? I har. Kom. Husk, hvad du gør. Kønne, hjælp. Kønne. Ja, men jeg har ikke mere match til at holde de væk her, det er med det her problem. Carry me. På rift med fift. Fuck. Ja. Jeg kunne ikke pickaxe væggen. Jeg har jeres kort. Vi er med. Let's go! Se, hvordan jeg skaffer points, gutter. Sådan. Meget gerne. Han laver ikke andet. Mate, hvad laver du? 3 impulses on rift. Ja. Han har tunnel vision, ham der. Og du kan shockwave op, og så bruge en rift, så der ikke andre kan nå den. Måske. Ja, det er en kickjump. Hvornår? Shockwave bare nu, så du ikke dør sammen med. Om jeg på 4, skal de bare huske. Det er fuck. Åh, punch card! Jo, herovre. Det her, det er 2 solos. Eller, det er ikke solos, men deres teammates er andre steder. De fighter her. Bimses calls nogle gange, de er sådan lidt specielle. Jeg sad så din... Nah, jamen, jeg sad så en gammel video, på, hvor vi spillede Go. Og så lige på sådan en Bimse. Han er low. Nej, han er ikke low. Han har en AV. Og det er sådan... det var overhovedet ikke det samme. Hvad? Sagt? Ja, det har du. Og du er samme game, hvor du kaldede dig. Der er 4, der havde en AV, og der var en AV, en Deagle og en Scout og sådan nogle ting. Du var rigtig god. Ej, han løb rundt. Duker. Han kommer, der. Han har ramt 2 gange. 3 gange. Jeg kommer der. Også. Jeg blokker, Han er knocked. Der er 2 mand efter jer. Shockwave, ja. Så kommer vi sammen. Han har ikke mere, ham her. Ja, så må han være one hit, for jeg ramte om 3. Han er knocked. Nice, det var han også. Jeg får impulse efter dig. Han er hernede. Ram 40 ham her. Fuck. Ja, yeah. Ah, fuck. Ja, yeah, de fokuserer en af gang. Ja, fuck no way, drenge. Jeg er inden 43 damage, og hvordan så bliver I spillet? De to os en af gang. Men jeg havde jo ikke liv, for jeg var stadig gang med heal. Klokken er nu halv. Så det vil sige, et halv time siden, at den skulle være slut. Jeg ved ikke, hvor vi ligger hen. Jaho. Åh, oh, der kommer over 1000 point. What the fuck? Men vi skal langt ned i hvert fald, så meget ved jeg. Så ja. Se, det er lidt uheldigt. Jeg er ret sikker på, at det er top 1100, der vinder skinnet. Der er vi ikke. Vi er top... ikke engang 1300. Vi er i top...
Da. Det er spændende det her, hva'? Lidt længere ned. Næsten 13.37. Som havde været lidt, det der er ærgerligt, det er det der. Så må jeg købe skinnet selv, hvis jeg synes det er fedt. Nu har jeg ikke lige set det så meget, så jeg ved ikke lige... Det kan godt være, det er meget pænt. Nå. Det var ærgerligt. Sidste gang, vi spillede sådan en turnering, der vandt vi det. Fik dog ret sent. Dengang, der vandt vi desværre ikke. Sådan er det. Man kan ikke vinde hver gang. Ikke. Vi nu sådan været tæt på at vinde, for dengang vi faktisk vandt sidste gang, hvor jeg fik skinnet, der kom vi stadig i top 500 eller sådan noget. Så. Ja. Det er ikke optimalt. Men tak fordi I ser med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid mig gerne et like og abonner på kanalen, så kan vi få pris på. Ellers bare have en rigtig god dag. Hej.